doubt. But yeah, same with the female. Oh, so there comes a minute. Sådan der, rigtigt. Bare hvis det hele tiden kan mærke, at det er store, rolige, bløde til, du ser det fast på rygten der. Så det er selvfølgelig, du har den bedst mulige takt i den hele tiden. Sådan der. Godt. Og det er lige beskurt der. Det er simpelthen lidt balance. Altså, hvis ikke du kan se på benene, der er noget galt, så er det sgu... Det er ikke rigtig fint takt, altså. Den føles overhovedet ikke rigtig, når man ligger sådan lidt. Ja, hvor det ligger. Men det er ofte, fordi de går og ligger, det er ofte lidt ved bæringen. Okay. Ja, hvis ikke det er helt inde og bæret op i balance, så kan det godt finde på at gå og ligge lidt på hovedet, ikke? Ja, med fremtager, eller hvad? Nej, ja, du kan skubbe en lille smule på, måske gør volden større. Gør volden måske lidt større, så du får den til at... Det er måske nemmere at balancere den på en større cirkel. Ja. At det kommer ikke, hvor du rider knap så skarpt i vendingen, ikke? Okay. Og sådan nogle ting der. Altså, hvis du nogensinde har været ud til at se stævner og konkurrencer, hvis du nogle gange ser, også i de helt store klasser, hester det går meget sådan og gynger foran og ligger foran, ikke? Ja. Det ser man jo også i de store klasser. Ja. Og det er altså tit fordi, at de ikke er helt nok inde at bære, som de skal i forhold til, hvad det er, de laver, ikke? Okay. Og så begynder de at gå og gynge foran, fordi de ikke kan bære det. Ikke? Så det er sådan nogle, altså det er ikke noget, du skal tænke, du skal bare prøve at balancere det bedre, ikke? Og lad være at tænke så meget over det. Altså det er kun, hvis du deciderer, at du kan se, at det er halvt på benet, så er det noget andet, ikke? Jamen det synes jeg ikke, det er noget. Nej. Der er heller ikke noget at se i hvert fald, så det er ikke det. Sådan der, rigtigt. Så kan du bare bolde den større, så du får mere balance i hesten. Sådan der, rigtigt. Og der kan du jo prøve dig frem, så vi har prøvet dig frem med om det. Hvis du rider lidt langsommere, at kan så bedre være det, fordi du går ned i tempo, så svinget ikke bliver så stort, ikke? Ja. Altså sådan nogle ting, der er godt. Og så kommer det stille og roligt med styrken også, at den måde, du balancerer på, ikke? Sådan der. Rigtigt. Prøv at vide galop, så mener jeg. Og så eventuelt prøver vi
ved med at, ligesom at dreje ind i bolden, hvis du, hvis du kan mærke, at det trækker sådan ud i tøjet, så prøv at dreje, prøv at dreje. Ja, ja, sådan der. Og så giver jeg sådan en slap af. Rigtig, sådan der. Det, altså den måde, du reagerer på i overgangen der, det er jo lidt aller parade, ikke? Ja. At den, den samme, du prøver ligesom, at du tager fat, du bliver bremset ned, så trækker den ud i gang. Ja. Sådan der. Rigtig, og der må du prøve sådan stille og roligt, prøve at hjælpe den der. Og det, altså, det igen, altså du kan prøve at vride rundt, dreje bolden mindre i det, du rider overgangen, så du ligesom kan lægge det ned og kan gøre bolden større igen, når der er på plads, ikke? Og det er en af måderne at gøre det på, ikke? Fordi altså også fordi det, jeg tror det hjælper nok ikke, at du bare begynder at tage mere ved fat i det. Nej, så bliver den bare, træls foran, ikke? Og så forsvarer den sig måske endnu mere næste gang. Ja. Ikke? Så du må prøve at finde nogle omveje, så den ligesom finder ud af, at den skal blive ved med at slappe af i sin form, når du, bremser den også, ikke? Prøv at gøre det en gang til. Kom i galop igen. Ja, udmærket.
når du gør her, og du giver efter igen om, så oftest giver efter i indvendig side, ikke? Ja. Så der bliver mere plads til, at den kan bruge indvendig for at afbinde, når du skal gøre noget, ikke? Sådan der. Godt. Godt. Rigtigt. Bare så lige, ja, sådan et par skridt her, der, som det passer. Rigtigt. Godt, Peter. Sådan der. Prøv bare at gå i trav igen. Regne, og så prøv at være klar til at give efter med den samlede pakketrav, især på inden i dit tøj. Sådan der. Rigtigt. Ja, sådan der. Godt, godt. Kom igen der. Rigtigt. Gør bare på højden. Spørg igen til mere.